Og så skal det handle lidt om et avanceret høreapparat, der tidligere har været forbeholdt døve børn. Det tilbydes nu i stigende grad også til ældre mennesker. Der er tale om det såkaldte cochlear implant, som opereres direkte ind i patientens hoved, og det gør dem i mange tilfælde i stand til at kunne høre. Stort set alle børn, der er født døve, får foretaget operationen, og allerede nu har over 2.600 danske døve og hørehæmmede fået tilbudt indgrebet. Men nu begynder ældre altså også i stigende grad at få tilbudt operationen, hvis de har mistet hørelsen. Vi skal tale mere om det her implantat. Jeg kan sige velkommen til Jens Højbjerg Wanscher, ledende overlæge på øre-næse-halskirurgisk afdeling i Odense, og har altså foretaget mange af de her operationer, CI-operationer, som de hedder. Prøv at fortælle os, hvordan man egentlig gør det her. Ja, tak fordi jeg kom. Selve operationen, den har vi lavet igennem en del år. 3 steder i Danmark, Odense, Aarhus og København. Operationen er efterhånden blevet en standard indgreb. Det er en operation, der tager cirka en time til 5 kvarter og foregår i en fuld bedøvelse, hvor man opererer sig vej ind igennem det, vi kalder tændingebenet bag ved øret og finder frem til det indre øre, som er en lille snegleformet struktur på 5 x 9 mm. Og herind lægger man via mikroskop en lille elektrode, der er forbundet med en slags boks, der sidder under huden bag ved øret, der modtager de hørte lyde fra det udvendige del af høreapparatet. Og hvad er det så, der sker der? Så er det en form for erstatning for øret, eller hvordan? Ja, det er situationer, hvor de her patienter ikke længere har tilstrækkelig gavn af almindelige høreapparater, og er så alvorligt hørehæmmet, at de ikke kan bære sig på normal vis som alle andre i dagligdagen. Og ofte er det på grund af defekter eller læsioner, som vi kalder det, i selve det indre øre. Og her kan cochlear implant altså gå ind og stimulere det, vi kalder hørenerven med elektricitet, og dermed genskabe deres hørelse, hvilket er helt fantastisk, man kan gøre det her. Vi kan lige prøve at få en lille grafik på, bare for at folk, der sidder derude og tænker, at det lyder meget mystisk, det kan være med. Lad os lige prøve at se her. Har vi i hvert fald et billede af, hvordan den så sidder. Og så sidder der sådan en lille dims uden på selve hovedet, på hver side bag ved øret. Hvorfor? Ja, den her lille dims, det ligner egentlig et almindeligt høreapparat. Det har indbygget en mikrofon, der opfanger de lyde, vi skal høre fra omgivelserne, og tager en sender indbygget, som sender de her hørte lyde ind til den indvendige del, som vi ser med blå på tegningen der. Den indvendige del omdanner så de her hørte lyde til elektricitet, der føres ind via den lille ledning omtalt før ind i høresneglen, som man kan se med rød på tegningen. Og herinde kan man med elektricitet stimulere det, vi kalder hørenerven, der så kan bringe signalerne ind til de relevante dele af hjernen, hvor lydene høres og fortolkes. Og af god grund lidt en revolution, da man opfandt den her mulighed. Hvad mener du om, at man nu begynder at operere flere ældre og give dem tilbud? Ja, altså vi har ikke nogen øvre aldersgrænse. Det man skal være opmærksom på, når man går ind i sådan et forløb med cochlear implant, det er, at der er selvfølgelig selve operationen, som ikke længere kan betragtes som nogen vanskelig operation, men standard for os, der har rigtig meget erfaring med det de 3 steder i Danmark. Men der er hele efterforløbet, hvor man skal i gang med en længere træningsperiode fra den dag, hvor man får sit høreapparat på. Der er jo nogen, som er stjernepatienter og kan høre fra dag 1, men langt de fleste, de skal igennem en lang periode med genoptræning. Og hvis man er indstillet på det og har energi til det, jamen, så er der ingen øvre aldersgrænse. Så tilbyder vi det her til folk, der simpelthen har så dårlig hørelse, de ikke kan hjælpes på anden måde. Så det er ikke sådan, at hvis man får den her operation og har været nærmest døv, så siger det vupti, og så når man vågner op efter narkosen, så kan man pludselig høre alt? Det gør det i nogle tilfælde, og det håber vi jo altid på. Men langt de fleste, de skal igennem en længere træningsperiode, hvor hjernen skal lære at høre de nye lyde igen, kan man sige. Det med varierende resultat, der er forskellige årsager til, at det kan være varierende resultat. Altså har man været døv i rigtig mange år, lad os sige 30 år, så er resultatet generelt dårligere, end hvis man har været døv i få år. Det er noget med, at hjernen den glemmer, hvordan vi lytter, populært sagt. Så det vil sige, at man skal være indstillet på en genoptræningsperiode. Hvor lang tid kan sådan en tage, og hvilket resultat kan man forvente sig? Ja, jamen op til et års tid skal man forvente træning derhjemme med sig selv og komme til ugentlige træningschancer forskellige steder i sit lokale område. Og generelt så siger vi, at de fleste de kommer til at kommunikere udelukkende ved brug af cochlear implant, det vil sige uden at bruge af en mundaflæsning eller tegnsprog. Men der er altså nogen, som får et resultat, hvor man kan høre, hvor kommer lastbilen hen i trafikken, men måske ikke kan bruge det til at i samme grad at kommunikere med. Så har vi den modsatte ende af boldgaden, hvor de simpelthen kan høre fra starten af helt fantastisk hørelse. Så det er lidt et bredere spektrum af resultater, og det er lidt svært at forudsige hos den enkelte præcis, hvordan resultatet bliver.
Endelig har der været tidligere diskussioner især blandt for eksempel døve forældre, hvis begge er døve, som så får et barn, der også er døv, at man måske nogle gange har fravalgt operationen. Er det stadigvæk en diskussion, du bliver berørt? Nej, det bliver sjældnere og sjældnere, men man skal selvfølgelig respektere de forudsætninger, der er hos forældrene. Man kan sige generelt, at børn, der fødes døve, de vil alle sammen få tilbudt cochlear implant meget kort tid efter fødslen, og det er utrolig sjældent, at det bliver valgt fra, men man skal selvfølgelig respektere, hvad forældrene har af holdninger til teknologien. Lød det fra Jens Højbjerg Vanscher. Tak fordi du var med til at gøre os lidt klogere på den her operation. Ja, tak. Ja, vi kan også lige nå forbi noget af det, vi tidligere på morgenen talte omkring det her, nemlig næstformanden i Cochlear Implant Foreningen, som var med her i studiet. Og for hende har det her implantat betydet, at hun kan føre et normalt liv. Alternativet for mig havde jo været, og efter jeg mistede min hørelse og skulle lære tegnsprog, og min familie og mine børn skulle. Og i dag, der fungerer jeg jo på samme måde, næsten som alle andre mennesker. Og hvad tænker du om, at der så er flere ældre, der bliver tilbudt operationen, og også folk langt op i årene? Jamen, jeg tænker, altså for mig, det at kunne høre, er jo en kæmpestor del af min livskvalitet. Og så kunne jeg forestille mig, masser af andre mennesker har det også. Et hørehandicap kan være et stort socialt problem. Og vi ved, at ældre mennesker har ofte problemer med at være ensomme og sådan noget. Jeg tænker, hvis det kunne gøre dem noget, så kan jeg slet ikke se, at det skulle være noget problem. Nu lyder det som en solskinshistorie. Hvad er der af overvejelser og forbehold, hvis du skal være ærlig også, inden man beslutter sig for at få sådan et implantat? Jeg synes, at man skal tænke sig om. De historier, som medierne tit bringer, er meget positive. Og det kan man ikke altid nødvendigvis være sikker på, at ens egen bliver. Så jeg synes, at man skal overveje, hvad det er, man gør. Men jeg har svært ved selv at se noget negativt i det, og det er heller ikke det, jeg hører fra medlemmerne i min forening. Der har været en del diskussioner omkring de her implantater, særligt i brugen over for børn af døve forældre. Der har været debat, hvor døveforeningen har været inde og sige, at de var ikke nødvendigvis 100% begejstrede. Forstår du, at man kan have forbehold? Nej, det gør jeg ikke. Men jeg er så heller ikke selv vokset op i en døvekultur, så måske er det derfor, jeg ikke forstår det. Og noget af det handler jo netop om, at man er bange for, at tegnsprogskulturen kan gå hen og uddø. Ja. Har du forståelse for den del af det? Jeg tror, det er svært at have forståelse for noget, som man ikke selv er en del af, som man ikke selv har oplevet. Så nej, jeg forstår det ikke, men jeg kan godt høre, hvad de siger, og jeg anerkender deres argumenter.